Tjenesten på P3. Velkommen i Jyske Bank. Jeg skal være deres veninde. Var det noget med en kop tibetansk bjergkaffe malet af autentiske sherpaer? Hold kæft med det pis, det her er et røveri. Det kalder vi det så ikke mere. Nu kalder vi det ikke at kende forskel på dit og mit og true med bank-bank-skyder. Jeg er skide ligeglad. Jeg skal have penge, og hvis du putter en farvepatron i, så nakker jeg dig. Det kalder vi det så ikke mere. Nu kalder vi det den knaldrøde humørpastil. Jeg skal bare have de penge, ellers plukker jeg dig. Nu taler jeg lige normalt et øjeblik. Prøv at kigge på mig og den her bank og spørg dig selv, om jeg er røv ligeglad med, om du skyder mig. Du gør mig en tjeneste, hvis du afliver mig lige nu. Kan du ikke bare give mig lidt penge? Hvor mange penge tror du, vi har, mongolfjæs? Du står i en cirkusmanege med savsmuld op til knæene. Og gud, der er ikke tibetansk bjergkaffe. Det er brun cirkel, jeg er pisset i. Fuck, politiet! Det kalder vi dem så ikke mere. Nu kalder vi dem de voksne. Jyske Bank. Det går mildest talt ned ad bakke. Det kalder vi det så ikke mere. Eller, det gør vi. Tjenesten på P3. Det klistrer, det klistrer.